Hvad så alle sammen derude, og velkommen til en ny video her på kanalen. Jeg er kommet i tøjet. De røde sko. I har lige set hele min morgen. Eller morgen og morgen. Klokken er faktisk 5 minutter over 11, hvor der er masser af sol. Det er lækkert vejr. Vi er ude, selvom det er december. Jeg står faktisk i hættetrøje og nogle træningsbukser og de her røde lækre sneaks, for vi skal til at ud og lave noget video. Jeg skal til på arbejde, eller hvad man kalder. Jeg skal til at ud og filme Fabrice til hans kanal. Han laver faktisk en julespecial nu her, faktisk med Sean Federline. Ham den lille 9-årige dreng, han er super cool. Jeg elsker seriøst den dreng, han er så nice. Så jeg tænkte faktisk, at jeg vil skyde en vlog i dag, fordi det er super, super, super lang tid siden, jeg har lavet en vlog. Og jeg elsker faktisk at lave det. Min ting ligger her, jeg har lige pakket en sidste task. Der er lidt fodboldstøvler, nogle handsker, så har jeg selvfølgelig min kasket. Og folk tænker, hvorfor går jeg med kasket hele tiden, så er det ikke bedre ud med mit hår. Det synes jeg også selv. Men mit hår, det tager en time at sætte. Jeg har prøvet at putte en halv bøtte voks i nu, og det sidder sådan nogenlunde. Det sidder ikke lige skabet. Men lad os komme afsted. Ikke så meget snak nu, så er det bare et sted mod Bris. Og så må vi se, om man gider lukke mig ind. Jeg håber det. Så fik vi overstået cykelturen. De har lige fået en ny badebro herovre ved Bris. Så overvejede lige en tur, hvor vi vandrede med ind. Klokken er 11:30, så vi skal være derude om en halv time, så må jeg hellere flyve op i lejligheden. Så må jeg gemme badeturen til senere. Jeg har faktisk også bare smidt min taske herop, så jeg skal lige holde øje med, om der er nogen, der tager den. Lækkert. Lækkert, lækkert, lækkert. 4. sal. Det er næsten øverst. God udsigt, ikke? Så står vi her. Mit kontor, eller Brits lejlighed. Den her lejlighed, den har mange navne efterhånden. Døren står altid åben til mig, sådan er det. Så herover der har vi så chefen. Yes, vi skal til ud og skyde julespecial til Brians video. Det bliver spændende. Han har købt en masse lækker. Altså, der ligger... hvor meget fætter B'er? Det er ikke hver dag, vi fætter B'er. Nej, så er et julemandssæt og et lille... et nissesæt. Børnesæt. Siger du, at Sean er et barn? Ja, han er kun 9. Nej, han er kun 9. Så vi skal bare ned i Netto og have lidt pølsehorn, og så er det altså bare ind i bilen, og så er det bare mod fodboldbanerne. Bris har fået pakket det sidste. Det har han da. Jeg har ikke glemt at sige, at min telefon den er totalt død, så hvis jeg ikke har postet mig på Instagram og ikke svarer i snaps. Altså skærmen, den virker ikke. Altså den virker, jeg ved godt, der er ikke noget fokus, men den virker slet ikke. Altså, den har ikke virket i 4-5 dage. Det herinde, den ikke virker. Min hoved? Nej, den burde virke fint. Men min skærm virker som sagt ikke. Jeg smadrede hele min skærm, og så fik jeg lavet en ny for over 1000 kroner. Og så det, der sker, det er, at de ikke har sat lort ordentligt på. Og selvfølgelig, det er menneskeligt at fejle, men når man poster på Instagram næsten hver dag, og Snapchat, og holder alle sin... altså, man kan ikke overleve uden sin telefon, jeg kan i hvert fald ikke. Så det er temmelig træls. Så er selvfølgelig min egen skyld, at jeg får den lavet i Jylland, så jeg skal simpelthen tage hele vejen til Kolding. For at få repareret min telefon. Jeg har snakket med dem, de gør det selvfølgelig gratis, men det er stadig træls at skulle hele vejen til Kolding for at få lavet sin telefon. Ved du hvad det bedste er? Bum bum. Legetøj for BR Brisse. Når en dag skal have en legetøjskæde, så skal han hedde BR Brisse. Skal hedde Brisse BR. Og så skal jo have en action man, der hedder Brokernot. Ja. Brisse. Nå, skal vi rulle? Vi gider ikke at have dig med. Nul og niks. Nul og niks. Og hvis I er rigtig søde, så kunne I lige tilføje mig på Snapchat. Det kommer til at stå et eller andet sted herovre. Men som sagt, min telefon den er død. Så er det pølsehorn og Bris. Eller skal jeg have julebollen? Jeg skal bare romkuglerne. Det er det vigtigste. Vi ses i Matas, Danmarks skønneste gavebutik. Så der er formiddagsmad, selvom det kun er en halv time siden jeg spiste morgenmad. Læs om prisgarantien og se vores store legetøjskatalog. Chokoladeboller og det vigtigste af alt. Romkugler. Rigtig god ernæring du får derude. Rigtig god ernæring. De så mig selv, hvordan jeg så ud, når jeg stod i badet i morges. Du skal jo inspirere de unge til at spise ordentligt. Det er nære. Så du har fået en kæmpe romkugle. Romkugle. Verdens største romkugle. Jeg kan ikke engang have den i munden. Vi skal faktisk kun køre i 10 minutter. Han er i gang. Det er altid dejligt. Sean han er en dejlig dreng. Han er en sød lille gut. Han er fandme en sød dreng, og så er han talentfuld. Han er god. Og han spiser altså ikke romkugle hver dag. Så det skal ikke stoppe med noget, hvis jeg spiser romkugle hver dag. Gør det hver anden dag i stedet for. Han kunne nok godt bruge lidt to på kroppen. Hvad hedder det? Super kroppen? Ja, super. Men drengen er jo sådan en lille. Man, ja, ikke. Man... skal vi se drøjer for 2 år siden? Kommer lige et billede her. Der kommer lige et billede her. Nej, men sådan. 2 år siden, du var bare en pind. Du er stadig en pind, men dengang var du en pind. Vi er faktisk nu. Lige om lidt. Klokken er 12, vi skal mødes klokken 12. 5 i. Så for en gang skal vi så have drøjet dig til tiden.
Jeg mødte en lille knægt i går, så sagde jeg sådan, drøjer han, kommer han ikke tit for sent? Jo. Det gør han. Hvorhen mødte du ham? Ham knægt, jeg skulle mødes med i går, så sagde han, han siger altid i sin video, at nu kommer han for sent igen. Så jeg siger, ja, men i hans video, der siger han kun, at han kommer 10 minutter for sent, men i virkeligheden, der er du sgu nok mere end en halv time, 40 minutter. Det ser man ikke på filmen. Nogle gange, så snyder han lidt. Jeg har faktisk ikke kommet for sent i dag. Goodie. Nå, nu må vi se, om drengene er her. Så er vi her. Hvad er vi her? Vi er her. Så er der morgenbajer. Det er ikke sponsoreret. Morning energy. Energi. Så venter vi på Federline Junior og Federline Senior. To legendariske mennesker. Midt ude i Valby et sted. Et skummelt sted. Skummelt sted i København. Nisseline. Hvad skal op, Ris? Han tror, de er kommet. Jeg tror, de er her. Vi må hellere komme ud af bilen. Nu har han lige låst mig inde. Og min telefon virker ikke, så... Jeg tror, de er kommet. Jeg kan ikke komme ud. Hvad sker der, Brian? Nu må Brice godt snart komme og låse mig ud. Hvad er meningen? Bas. Så skete der noget. Okay. Så har du bare låst mig inde. Nu skulle du godt komme ud. Så er vi kommet ud på fodboldbanerne, og Sean er her. Er du klar, Sean? Altid. Du er klar til at lave en masse video i julemandskostyme om lidt? Yes. Og du har barsetøjet på. Ja. Og så har vi Victor, ikke? Ja. Victor ind på mål, han har også barsetøjet på. Skal vi lige se, om du gør ham? Der går ikke om, han er god keeper. Oh! Vi kørte, mand. Den sad helt op i træerne. Yes. Vi tager lige nogle flere spark. Jeg lige tage nogle flere. Er du klar? Så er det fuld spader. Iskold venstre. Iskold venstre ben. Der er det ligger til familien. Prøv at komme her. Prøv at se, om du kan få den her på. Ui, skal være nisse. Ja, prøv lige at tage den ud over. Bare lige se, om du kan passe. Bare tage den ud over her. Så bliver Sean en alf. Det er meget til at have. Ikke, passer den ikke nogenlunde? Nå, mega sej. Så bliver du alf, Sean. Yes. Så får jeg en lille nisse, eller hvad vi kalder det, en alf. En alf. Ja. Kan du også danse i alfetøj? Så er det Frederik. Så kører du, Frederik. Op i træen med den. Den er stensikker sat ind. Jeg kunne ikke finde det. Er du klar? Vi ser, hvem der skyder bedst. Ui! Den vej. Vi skal prøve at sætte foden der. Så er det Frederik. Så er det senior versus junior. Jeg er længere væk, ikke? Jo, du er lidt længere væk. Men lige. Det er et ordentligt tilløb, du får lavet der. Kom så, Frederik. Først Frederik, så Miley, og så bagefter Sean. De er altså bare klasse til fodbold. Den sidder der bare hver gang. Ah, Victor kan også lidt. Og det er klasseredning. Og så er der Panna. Det saksbræk, det gik ikke lige efter planen, at dunkede faktisk hovedet direkte ned i jorden. I kan lige se det her igen. Damn, det gjorde nas. Der har vi julemanden. Hvad har du om i posen? Du kan slet ikke se det. Sjoven er dig, der hænger her. Der er Sjoven, du kan slet ikke se ham. Yes! Det er det nemlig. Så er vi at være klar til videoen. De har begge to fået nissekostymerne på. Ja. Så det betyder, at jeg skal til at på arbejde. Så smed mit kamera her på et stativ, og så filmer jeg lidt behind the scenes. Så hopper jeg ind på målet, for jeg skal stå lidt. Jeg ved ikke lige, hvad vi skal lave nu, men de der to nisser, de skal skyde på mig. Nok. Keeperen er varm. Vi kan hoppe over bolden, vi kan løse det. Ja.
Okay, er du klar? Ja. Nu skal vi lige have drøjer ind, for nu står han der og leger kænguru. Så ind i målet, så han ikke kan høre, hvad det er, vi siger. Olé! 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 Nu må vi se, hvad Nissebanden kan gøre. Gruppe os sammen. Så er klar. Jeg har den! Jeg tror altså, de snyder lidt. Nå, vi tager den igen. Der var snyd der, men det var super skægt, så nu skal vi bare videre. Så jeg tager kameraet i hånden igen, og så kører vi bare videre. Dejlig dag på job. Så jeg laver dobbelt, og så lader jeg det ikke. Nej, vi tager bare noget forsøg, hvis det er. Du hablas español un poquito. Du er til at tage español funktioner, ikke? Jeg gør det. Øj, læg. Så vi er lige ved at være færdige med videoen, så mangler vi lige 2-3 clips, og så er vi der. Lækkert. Er I klar, boys? Ja. Og I ruller brænder der. 3, 2, 1. Ja. Tak. Den var god. Ja, den var god. Så blev vi færdige med at skyde videoen derude. Vi lige hoppede ind i noget, der hedder Hafnehallen, og spiste lidt lækker sandwich. Og så går lige ind og tjekke Sean ud. Sean Federline. Kommer lige til at stå her, og så er link nede i beskrivelsen. Han laver en masse lækker med bolden, og det er selvfølgelig inde på Instagram. Så bare sige tusind tak, fordi I gad så med, og smid gerne videoen et kæmpe stort like. Det betyder rigtig meget. Husk at hoppe ned herned og abonner, og så husk at tjekke mine sociale medier ud nede i beskrivelsen. Ellers så ses vi bare i min næste video.